CIA. Ja. Vi interviewer et menneske. Jeg har det er smugleren. Så skal jeg. Nej. Men kompositionen. Men er bevæbnet. Nu sælger de hest. Nu sælger de hest. Helt sikkert. Nu sælger de hest. Ja, i Munker Comedy, og vi nu spørger Tina hendes mening. Tina, synes du, stoffer skal være lovligt i Danmark? Hash skal være lovligt i Danmark? Altså, hvis vi bare snakker om hash, ja, så synes jeg ikke. Og det synes jeg selvfølgelig heller ikke. Ej, please stop. Godt, vi har det, vi har det. Så nu, skal vi. Jeg skal bo. Tak til Oscar og tak til Bjarke, fordi de vil deltage i missionen. Oscar er en af mange unge, som er faldet i stofmiljøet, hvilket er meget uheldigt. Operation X undersøger sagerne nærmere. Nu går vi hen til en eller anden. Hvorfor sælger du stoffer? Han vil åbenbart ikke udtale sig. Han går sin vej. Hvor er han på vej hen? Der sidder bagmanden. Gider du godt skride, du er fandme klar. Sagde Jakob Thorsen. Får det igen brugt en interview? Ej, prøv lige. Hvad er kvadratroden af 10? Hvad? Hvad er kvadratroden af 10? Og der stivnede jeg. Jeg stivner helt. Kom nu, Thomas. Kom nu. Hvor siger man hash på latin? Hvor siger man hash på latin? Cheese. Svaret var cheese, okay? Nej. Og nu vælger I selv, hvor meget I vil handle fremover i Munker Ko. Hej hej. Man siger alle mennesker det. Ja, der er lige gået. Er det? Der er Bjarke. Bjarke. Hvad er det, vi skal nu? Vi skal hjem. Vi skal hjem. Hvad laver vi der? Hvad skal vi derhjemme? Vi skal hjem. Hvad skal du, når du går hjem, Bjarke? Jeg skal hjem. Nå, ja. Det siger jo det hele. Hvad skal du? Skal du hjem? Hvad skal du, når du kommer hjem, Bjarke? Jeg skal hjem. Du skal hjem. Jeg sidder og og det jeg gør, og jeg gør, nej! Gå væk. Hvad skal vi, når du kommer hjem? Når jeg kommer hjem, det vil du ikke vide. Vi vil ud og interviewe dumme folk. Må vi få et interview med jer med kamera på? Eller ikke. Nå, det er for sent. Må vi få et med jer? Ja, det må du ikke. Okay. Tak. Kan du? Hvad hedder du? Du hedder Ronny, det ved jeg godt. Skal du også spille til Nordsjælland? Hvad? Skal du også spille til Nordsjælland? Selvfølgelig. Kan det være? Nå, ja, så fik vi... Nu har vi da nogle indslag. Meget intelligente indslag, faktisk. Hej Claus, må vi interviewe dig? Med kamera på? Nej. Jo. Ved I hvad? Tak til Bjarke og tak til Oscar, fordi de vil deltage i min talkshow. Oscar er en af mange unge, som er faldet i stofmiljøet. I på. Bjarke. Tilbage til studiet. Tilbage til studiet. Vi går nu over til vores kendte håndboldspiller, Bjarke Balsby Pedersen. Bjarke Balsby Pedersen, velkommen i studiet. Jo, tak. Bjarke, du er håndboldspiller. Ja. Hvad laver man der? Hvad skal Det gider væk til den anden, gider ikke. Menneskevandring er 2008. Der er smugleren. Den er bevæbnet. Så skal jeg på. Jamen, Der bliver så pas. jamen, det er jo fordi, altså, vi skulle hjem i bussen, ikke også? Og så vidste vi bare ikke, hvad vi skulle lave. Oscar er en af mange. Jeg glemte at sige tak